Jeg står her sammen med Michael. Michael har fået stillet diagnosen nørd. Med sådan en diagnose vil Michael kunne se frem til et liv på 10-15 år uden fisse. Og Michael, det har du jo besluttet at gøre noget ved. Det er rigtigt. Alt har jeg prøvet. Pulver, køgekurang, men der er ikke noget af det, der er virket. Men i dag, der føler jeg mig virkelig stærk. I dag, der har jeg viljen til at det lykkes. Jamen lad os se, om vi ikke kan komme ud af din lejlighed i dag, så her har du jo siddet inde i omkring 5 år. Ved du hvad, Michael, vi kan starte med, at du lige prøver at slukke din computer. Ja, det er desværre udelukket. Michael! Michael! Nej. Nå, der er du. Michael, kom nu ud, ikke? Se her, hvad jeg har til dig. Nam. Kom nu her, Michael. De smager godt. Kom ud her. Ja. Kom her, Michael. Prøv at se her, ikke? Hvis du nu tager din jakke på, så får du 3 af dem her, når vi kommer udenfor, ikke? Hvordan fungerer den her? Ja, men der er sådan nogle huller. Der skal du lige stikke armene ind i. Jeg er nu ikke glad ved det. Nej. Kom nu, så får du 3 af de her, Michael. Kom nu med her. Ja, så kom her, Michael. Michael, kom nu her. Nej, Michael. Hvad det? Prøv at se derovre. Det er jo Katja Kine i trusser og BH. Skynd dig at komme ud og se, Michael. Hey! Og Michael, hvem er det? Prøv nu at se herovre. Det er jo kaptajn Picard. Og han har cola med. Skynd dig at komme. Ja, Michael, videre, Michael. Ja, endnu en succeshistorie. Følg med i morgen, hvor Michael skal på date med Malou, der er skiinstruktør.